Og så er den spændende kamp om verdensmesterskabet i Mellemvægt begyndt. Tom Box, dansk boksnings største navn gennem tiderne. Efter forslåede drømme om de store penge, som alt for hurtigt blev små, da karrieren som professionel bokser gik i gulvet, har Tom Box nu fundet tempoet i sit eget livs forhindringsløb. Nu kører du rundt her som skraldemand, ja. Tom. Hvordan er det? Ja, hvad skal man sige? Altså nu tager man med skralde to gange om dagen, ikke? Derhjemme får man skrald i nakken af kone, ikke? Når man har været uartig. Og herude der tager man skralde på nakken. Ej, jeg er spøget til side, men jeg synes jobbet er godt. Der er en vis frihed over det. Det er jo et kort job, vi har fri, når vi er færdige. Altså, der er ikke nogen, der peger fingre af os, udover hvis vi ikke passer jobbet ordentligt, som vi skal det. Men så længe det bare passer det, og kunderne ikke klager, så er firmaet tilfredse, og det bare glider. Så er vi også tilfredse. Vi kan holde en pause, når det passer også. Vi har 8 timer til det. Man kan godt have på 2 timer, så er det også i orden. Og det er der, i guldrunden ligger. Jeg tror også kun, at de fleste er skræmmende, fordi det er sådan. Jeg tror, hvis vi skulle gå rundt i 8 timer og lave skræmmende, så ville det nok se anderledes ud. Du har kun en ro i tilværelsen efter alle de hektiske dage, der har været og det var fuld, svært at komme ned, ikke? Der har været fuld fart på. Det var svært lige pludselig at stoppe op efter 15 år. Altså 5 år som amatør og 10 år som professionel bokser. Og jeg havde faktisk ikke kendt meget andet end, altså fra jeg var 15 år til 30 år bokset, ikke? Okay, så jeg er uddannet murersvend i mellemtiden, men jeg har ikke prøvet meget andet. Man snakker det meget om, at man kan tage skade af boksen, og det er gået over hovedet også. Det synes jeg ikke. Altså, boksing er et hårdt håndværk, og man skal ikke have fang på hovedet. Det er samme som du så på en melon, det er mere og mere blød efter hånden. Du bokser jo 90 kampe, det er der ikke andre, der har gjort. Og 77 samme kamp som amatør. Men det med at tage skade, altså, det er hårdt, og man skal ikke have fang på hovedet. Det vil godt være enig om. Men jeg har altid passet på, og jeg har altid forstået at flytte hovedet til den rigtige side. Synes jeg selv i hvert fald. Men det er rigtig nok, altså det er hårdt. Det er hårdt håndværk. Hvordan tror du, det går i aften i kampen, Tom? Jeg tror, at Gerbo har store chancer, fordi nu har jeg set Greg Havn træne. Selvom han måske ikke lige viser det hele, så kan jeg selvfølgelig godt gennemskue og se, at han er fysisk stærk. Men på højde med teknikken, så synes jeg i hvert fald, at Gerbo er en bedre tekniker. Du tror ikke, det går ham, som det gik dig mod Carlos Monzon? Jeg tror ikke lige, at Greg Havn er en monster-type, men han er selvfølgelig stærk nok for, at man bliver heller ikke verdensmester uden ikke at kunne noget, det er klart. Så det bliver hårdt for Gerbo, det gør det afgjort.